Hej, what the fuck er. Den her video bliver lidt anderledes, fordi det er en kampagnefilm for DTU Aqua. Den her video kommer til at handle om, hvorfor det er vigtigt at bevare havene omkring Danmark. Så hvordan kan vi genskabe et godt liv for fisk og et godt fiskeri i Danmark? Lad os undersøge det sammen. Hej Jon. Hej. Jon, tak fordi du er med i det her interview. Du kommer fra DTU Aqua. Kan du fortælle os lidt om det, du laver, og hvad DTU Aqua er? DTU Aqua er en del af Danmarks Tekniske Universitet. Vi laver undersøgelser af fisk og fiskeri i danske farvande. Hvordan er det, at I undersøger livet i havet? Det gør vi blandt andet ved, at vi tager ud, og så sætter vi undervandskameraer op ude på havbunden, som så står og filmer og dokumenterer det, der foregår dernede. Jon, vi skal jo snakke om det, som I har lavet. I har jo forsket og lavet et eksperiment i Sønderborg. Kan du fortælle os lidt om det? Her har vi en fisk, og den er ikke særlig glad, fordi den ikke rigtig har noget sted at gemme sig. Fordi der er bare på havbunden her, der er bare en trist og kedelig sandbund. Og det betyder, at den her fisk, den kan være udsat for rovdyr, som gerne vil spise den. Her der har vi en skarv, og den er sulten. Den vil gerne ned og spise den her. Der kan også være andre, og det kan være en sæl. Så nu skal vi lige se, om jeg kan illustrere en sæl. Det kræver lidt fantasi, men hvis I lige alle sammen forestiller jer, det er en sæl. Den ser sådan her ud, og den har store og store tænder. Den vil gerne ned og tage en bid af den her fisk. Så for 100 år siden, der kunne den her torsk, den kunne gemme sig hernede. Fordi der var mange sten. Det er der ikke så mange af længere. Men så kommer vi så på banen, DTU, og så kommer vi og etablerer nogle stenrev. Og mellem de her sten, der er en masse hulrum, hvor at fisken kan svømme ind og gemme sig. Og det vil sige, at når vi etablerer de her stenrev, jamen så kan tangen så vokse op fra de forskellige overflader her. Altså den store fisk, den kan svømme derind. De små fisk, de kan svømme hen i nærheden af tangen. Ja. Alle den her former for vegetation, der vokser, og så kan de gemme sig der. Derudover så er der en sidste ting, som sådan et stenrev også kan gøre, og det er, at der er nogle fisk, de kan godt lide at lægge æg på, også på nogle hårde overflader. Så på den måde kan man også godt få små fiskeæg, der ender de her steder. Jo, når I så sejler ud efter, I har etableret de her stenrev, så holder I jo øje med dem. Men hvad er det, I kan se? Vi tager ud med vores båd, og så sænker vi kameraer ned på havbunden. Og så står de på sådan en slags flise hernede. Og kameraet, det kan så se en masse af de her ting, som foregår nede på havbunden. Hvor lang tid er det, I så holder øje med de her stenrev? I sommer, der holdt vi øje med dem i 3 måneder. Og for 5 år siden, der gjorde vi det også. Og for 5 år siden, det var så inden, at der var stenrev. Så kan I sammenligne det med før og efter? Det er nemlig det, vi kan. Og når I så har været ude og etableret de her stenrev, hvad har I så set af resultater? Vi har vist, at vi kan få 100 gange flere torsk, og vi har vist, at vi kan etablere de her tangskove, som der giver sig til at vokse på stenrevene. Vi er i gang med at undersøge om det stenrev, som man har genetableret i 2017. Om det som virker, om det tiltrækker nogle nye fisk, eller om det bare var ligesom før. Så vi prøver ligesom at måle med vores kamera, om der er en forskel i, hvor mange fisk der er før og efter vi genetablerede revene. Vi håber, at med genetablering af de her rev, at vi vil skabe et godt habitat for torskeøen. Så der på lang sigt kunne komme flere torsk i området. Vi vil undersøge, hvad betydning det har, at man stadigvæk fisker sten op fra havbunden i Danmark. Da jeg som dreng for 35 år siden, eller 40, gik herude, kunne jeg jo fiske en torsk her ved den hvide mur, men det kan man ikke i dag. Det er sådan, at man i Danmark har fisket ca. 8,3 millioner kubikmeter sten op af havet.
og den naturtype mangler så derude, og det er det, vi prøver at genoprette. Jamen, det har jo den betydning, at vi sandsynligvis får torsken tilbage på kysten. Men indtil videre ser det godt ud. Det ligner, at der er kommet mange fisk omkring revene, og der er kommet en masse alger, der går på dem, så det er et godt tegn. Så jo, man kan sige, at efter I har etableret de her stenrev, der er kommet masser af liv. Det er i høj grad en succes. Vi var meget overrasket over, at der kom så mange fisk så hurtigt i løbet af bare et halvt år. Og derudover så kunne vi så se, at der i løbet af længere tid, jamen så dukkede vegetationen også op. Jo, tusind tak, fordi du var med i det her interview. Og så lærte du også lidt om, hvordan det er, at I genetablerer stenrev, og hvorfor fisk og torsk er vigtigt. Hvis du gerne vil vide mere, så hop ind på DTU's Aquas YouTube-kanal, som ligger i beskrivelsesboksen. Og fortæl os gerne, hvad du synes var mest spændende ved den her video. Læg et like i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.